og velkommen til Vibekes 5 minutter om ADHD, autisme og det, der ligner. Emnet i dag er tillid. Det her med at skabe tillid til sin elev, eller til sit barn, eller til sin forældre, eller hvem det nu er. Når ADHD og autisme de spiller ind, så kan det være en udfordring. Og jeg har bare samlet en række gode råd, og så skal du selvfølgelig kun tage dem, du kan bruge, og bare ryste de andre ud igen. Den ene ting, det er at være tydelig. Tydelig i din tale og tydelig i dit kropssprog. Mange mennesker synes, det er sjovt at bruge kropssproget forkert. I var jeg altså sur på dig, din lille røver. Hvor man måske ser man glad ud, men man har også rynket brynene, og man ser sur, men man griner. Det er ikke den fede måde at skabe tillid på, fordi du får den, der skal modtage dine signaler, til at tænke en hel masse. Hvad mener han, hun? Hvorfor siger han, hun det? Hvorfor ser han, hun sådan ud? Og hvordan skal jeg så kunne vide, når han er sur, eller hun er sur, når hun ser sådan ud, når hun er glad? Så tydelighed. Sig det, du mener, og se ud som det, du siger. Så dit ansigtsudtryk, og din mimik, og din tale passer sammen. Det frigiver en masse energi for dem, du snakker til. I hvert fald, hvis der er autisme og ADHD henover. For nogle børn i hvert fald, nogle voksne. Og er der så konflikter eller sådan nogle ting, så vær den voksne. Bliv ved med at tale roligt. Du skal ikke også hisse dig op. Og hvis du er der, hvor du tænker, nu råber jeg højt, eller nu smider jeg en vase eller et eller andet, så sæt ord på det og sige, øj, jeg er sur nu. Jeg går lige ind til mig selv, jeg kommer ud om 5 minutter. For det er et kæmpe forbillede at give dit barn. At sige, hå, nu er jeg lige ved ikke at kunne styre mig selv. Nu trækker jeg mig. I stedet for at smadre en vase eller noget andet, fordi så er det den gave, du giver videre, at det er sådan, man håndterer det her stress og det her. Så tal roligt, også når du er sur. Og man kan godt sige, øjs, jeg bliver virkelig ked af det, når du siger sådan til mig. Man behøver ikke at råbe det, man behøver ikke at smide noget. Og man må godt se ked ud af det, det er fint, men vær tydelig og vær rolig. Og så er det der med kropskontakt. Engang troede jeg, at mennesker med autisme måtte man ikke røre ved. Og det er vældig, vældig forkert. Jeg har mødt børn med autisme, som faktisk ikke kunne lade være med at røre. Enten et øre, eller at kramme, eller at sidde på skødet af. Og jeg har også mødt børn med autisme, som man ikke måtte røre ved. Men så det er vigtigt, at man går ind og finder balancen. Hvad trives det her barn med? Hvad trives denne her person med? Og nogen, der er det bare lige at have en hånd på skulderen. Og nogen, der er det et stort kram, som bare bliver ved i det uendelige, hvor man virkelig mærker, at jeg bliver holdt fast. Og for andre er det bare den mindste følelse af at blive holdt fast. Det er vældig klaustrofobisk og vældig eskalerende i konflikten. Så du skal finde ud af, hvad kan det her barn? Og man må gerne spørge. Når jeg også arbejder med unge eller voksne med autisme, så spørger jeg, må man give dig et kram? Og de fleste mennesker kan sige, at det er faktisk ikke så glad for. Eller ja, kom, giv mig et kram. Men man må gerne spørge. Hellere spørge, end at prøve sig frem. Altså nogle børn, der er du nødt til at prøve dig frem, fordi de vil ikke svare på det. Men så prøv sådan lige at nusle lidt, når du går forbi, og er reaktionen den her, så skal du nok ikke gå hen og kramme. Men det er vigtigt, at du finder ud af, hvor er det her barn henne? Er det ikke, du kommer med, jeg er en krammer, jeg vil kramme. Men at du kommer med, hvor er du henne? Hvad kan jeg gøre med dig? Snyd ikke. Ironi, løgn, jokes, som kunne betyde noget i virkeligheden, men ikke gør det alligevel. Prøv at lade være. Eller gør det tydeligt. Nu laver jeg altså en joke med dig. Så nu siger jeg, så skal jeg se, om du kan gætte, hvor den er, med det var, jeg sagde. Du må gerne lege på den måde, men du skal ikke snyde. Det der med, vildt, det sneer. Og alle kigger ud, og det sneede ikke. Haha, jeg fik dig til det. Alle de der ting, det er ikke tillidsvækkende. Det øger lidt stress, det øger denne her. Nu kommer den der person, jeg ved ikke, om det passer det, hun siger, jeg ved ikke, om jeg kan stole på hende. Og hold aftalerne. Hvis du siger, du kommer om 2 minutter, så skal du ikke komme om 5. Hvis du siger, at når jeg lige har taget opvasken, så er det dig og mig, der ser filmen, så skal du ikke efter opvasken finde på, at du også går den vasketøj. Du skal holde det, du siger. Du skal holde dine løfter. Og den her, den der kommer nu, den er lidt svær. Du skal være der, også når det er ufortjent. Når nu det her barn har smadret din yndlingsvase, og har sparket til døren, og jo måske også sparket til dig, og nu er klar til den her forløsende gråd og det her kram. Der hvor du har allermest lyst til at sige, tror du måske, jeg har lyst til det, vær dig i det øjeblik. For det er enormt tillidsgivende, at selv når jeg har opført mig grimt, så er du der for mig, og er du der med mig. Lyt.
lyt og lad være med at tale ned. Nogle gange så taler jeg med et barn med autisme en halv times tid ad gangen, og det handler alt sammen om Minecraft eller et eller andet spil. Og så kan det godt være, at jeg indimellem prøver at flette et lille spørgsmål ind, men hvordan har du det? Men samtalen vil typisk meget hurtigt vende tilbage til det her spil. Og hvis jeg vil være i en tillidsrelation med det her barn, så må jeg være i den snak, også selvom det tager en halv time, før vi så kan komme til, hvordan jeg egentlig har det, og hvordan du egentlig har det. Og lige sådan, hvis du gerne vil generelt bare lytte til det her barns interesser. Jeg har oplevet med elever, jeg næsten ikke kunne komme i kontakt med, ingen kunne komme i kontakt med, så fandt vi pludselig, at den her dreng, han var vildt glad for fossiler. Og jeg gjorde ikke noget for at få kontakten, jeg satte mig bare ned og læste en bog om fossiler. Så var han der, lige her under min arm, og så sad vi og læste fossiler en time. Så det er noget med også at være på jagt efter, hvor kan jeg møde det her barn. Ja, det var lidt om tillid, og held og lykke med det derude, og tak fordi du lyttede med.